Her var det Baltimore og hans mega-hitter Tarzan Boy. Og her på Rette Rødding prøver vi netop nu at ringe op til Flemming Donø Østergaard. Den ringer. Ja, det er Østergaard. Hey, er det Donø? Hvem taler jeg med? Mit navn er DJ Joker J. Jeg ringer fra Radio Rødding, din lokale radionummer 1 i Rødding-området. Og live med på telefonen har vi altså Donø fra FC Københavnstrup. Velkommen til, Don. Hvem taler jeg med? Mit navn er DJ Joker J. Okay, jeg kender dig ikke. Nej, men jeg ringer fra Radio Rødding, og du er live med i æteren netop nu. Skal vi give ham en hånd? Jeg sidder i et møde. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Vi ringer til dig for at høre, hvordan du har det med, at I nu mister jeres træner. Jamen, jeg har det fint. Det er vel også jeg lidt er glad på vores træners vegne, og vi har 2 år til at finde en fornuftig afløser. Det er vel også en ære, at han skal til at være landstræner i Sverige? Det er bestemt en ære. Ingen tvivl om det. Det er en stor godot til, at han har lavet godt, kan man sige, godt arbejde i FC København, som har kvalificeret ham til at blive landstræner i Norge, så det er flot. Hey, døren går op, og hvem kommer ind? Mon ikke, det er Kim Larsana. Og det er det med nummeret mig om Molly. Og på et øjeblik taler vi videre med Don Ø om, hvordan det er at være med i masser af monopoler og give en masse skodråd om ting, man ikke har forstand på. Radio Rødding. Radio. Mig og Molly. Ja, Flemming. Ja. Nu kører musikken i baggrunden. Ja, det er fedt, at du... Jeg sidder og fandt mig midt i et møde. I må lige forberede mig lidt i forvejen. Jeg kan jo ikke lige pludselig hoppe ud, for det I ringer. Nå, jamen, jeg tænkte, hvis du tog telefonen, så var du nok klar. Nej, jamen, det er jo min direkte nummer. Jeg ved ikke, hvor du har det fra. Nej, men jeg har en god ven, der har nogle okay. forbindelser. Okay. Nå, vi går på igen med det samme, så du kan komme tilbage til dit møde. Jamen, jeg sidder i møde. Vi afbryder mig og Molly for at snakke videre med Don Island live her på Radio Rødding. Don, you the man, du giver jo god råd om alt muligt. Og så tænkte jeg på, om du måske også kunne tænke dig at give mig et godt råd. Jeg skal give dig et godt råd? Ja. Jamen, spil lidt bedre musik, ikke? Okay. Jeg har en god ven, som har fundet ud af, at hans mor har været sammen med sin bror, altså hans onkel. Så er spørgsmålet, om han skal sige det til sin far. Og jeg har lidt bonusinformation til dig. Hans far arbejder på en boreplatform og ikke meget hjemme. Okay. Hvad vil du sige til ham? Det er noget rod. Det er noget rod? Ja. Tag det face to face. Alt det der hemmelighedskrammeri. Hvad er et mandfolk? Ja. Okay. Noget af det, der også bekymrer ham, det er, at onklen har haft noget kørende med en hest. En hest? Så han er lidt bange for, om han måske smitter moren. Okay, så skal han gå til psykolog. Ja. Lad os lige høre, om svaret var rigtigt. Ja, et godt svar her fra Don Ø. Og her til allersidst, har du nogensinde været med i en telefonjoke før i Fodbold for Fan? Hej Flemming, det er Palle Bo fra Fodbold for Fan. I røvhuller.